Hey, and welcome to this video. It's going to be in Danish, but I do have a video about the CVR register in English as well on this channel. So if you just go in and have a look on the channel, you'll be able to find that. I'll also leave a link in the description of this. Så på dansk, fordi det er hele pointen her. Jeg er kommet til at slette CVR-videoen på dansk, så nu er der en dansk udgave også. Så jeg tænker bare, at vi hopper ind i, hvordan at vi kan bruge CVR-registret, sådan at du kan finde alle de der fede virksomheder, som nogle gange kan være lidt svære at finde ud af. Hvor er han af? Så det du skal gøre, det er egentlig, at du går ind i cvr.dk, og så kommer du herind. Det, der er rigtig fedt ved CVR-registret, det er netop, at hvis man har en eller anden virksomhed, som man synes kunne være mega fed at arbejde i, men man kan ikke rigtig komme ind, men typen af virksomhed vil være super cool, så kan man faktisk bruge CVR-registret til at finde lignende virksomheder. Man kan bruge det i alle mulige sammenhænge selvfølgelig, men lad os give det et forsøg her. Udover det kan man selvfølgelig også bare generelt bruge CVR-registret til at finde rigtig, rigtig mange fede oplysninger omkring bestemte virksomheder, som man godt kunne tænke sig at arbejde i, som du kan bruge i forbindelse med din jobsøgning. Og det tænker jeg giver mega god mening. Lad os dykke ned i det, og jeg tænker, vi kan prøve at bruge her lidt forskelligt, men lad os prøve at bruge faktisk bare lidt for sjov Jobindex, for jeg tænker, at de fleste af os kender til Jobindex. Går vi ind og søger Jobindex, og så kan man gå ned og kigge, jamen vis alle, eller virksomheder eller p-enheder. Vi vil gerne nøjes med virksomhederne, fordi det er ligesom nemmest. Og så er det lidt interessant her, det er, at Jobindex har både et AS, og så har de et Media AS. Og det er fordi, at deres Computer World afdeling blandt andet ligger ude i Herlev, og de er nu kommet ind under det, der hedder Jobindex Media. Men lad os gå med Jobindex. Trykker ind på den her, og så får vi alle de her interessante informationer omkring Jobindex. Så det kan være alt fra udvidede virksomhedsoplysninger, hvor vi faktisk er ind, men der er alle mulige interessante ting her, som man kan gå ind og kigge på. Vi skal ind her, for det vi egentlig gerne vil, det er, at vi vil gerne vil ind og finde nogle virksomheder, som er relevante, som er noget, der minder om. Og det vi skal gøre her, det er, at vi skal ind og finde branchekoden, fordi alle virksomheder, der er registreret i Danmark, de har et CVR-nummer, ligesom vi har et CPR-nummer, så CVR-nummer, det her det er den database, vi er inde i nu. Og når man registrerer sin virksomhed, så skal man også vælge en branchekode. Og det vi så skal her, det er, at vi skal kopiere branchekoden, og så går jeg op, og jeg går aldrig bare sådan tilbage på søg. Jeg går altid lige op og trykker på logoet heroppe for nulstille søgningen. Og det er simpelthen fordi, at nogle gange så kan søgedelen godt drille lidt, hvis man ikke gør det. Så op og tryk på logoet for nulstille, og så går man ned i afgrænset søgning. Her der går vi ind i vælg branche, og så går vi ind og kopierer nummeret, vi har valgt, ind her, og så vælg. Nu kan I se, nu har vi alle de virksomheder, der er 8.727 resultater, der er registreret under webportaler. Igen, vi vil gerne have virksomheder, så er vi stadigvæk på lige knap 4.000. Det er måske lidt mange. Så det første vi gør, det er, at vi går op her og kigger på, vi gider faktisk kun at kigge på aktive virksomheder i den her sammenhæng, fordi når vi søger job, så virksomheder, der er under opløsning eller ikke længere eksisterer, det er ikke super interessant. Det puttede alligevel, eller fjernede alligevel en hel del. Men de fleste er også, søger også i et bestemt sted i landet, så derfor så kunne man jo sige Region Hovedstaden for eksempel, man kan gå helt ned på kommuneniveau. Det vil jeg ikke umiddelbart anbefale jobsøgningsmæssigt, fordi at så kommer du virkelig til at indskrænke dig selvfølgelig, og specielt hvis du bor i Københavnsområdet, så er der jo en del kommuner at tage, sådan, som er rimelig nemt tilgængelige. Der fik vi det halveret nummer, så nu er vi nede på 613, det er stadigvæk lidt meget. Det der så er i Danmark, det er, at vi har rigtig, rigtig, rigtig mange enkeltmandsvirksomheder, eller virksomheder, som har under 5 ansatte. Og det kan være rigtig fint, og specielt hvis man for eksempel gerne vil i praktik, så kan det være en rigtig god mulighed med nogle af de her mindre virksomheder. Men det er også meget fedt at rent faktisk have nogle virksomheder, hvor der er lidt flere medarbejdere. Så derfor så går jeg typisk ind og gør sådan her. Fordi det der er, når du er inde på virksomheder, hvor der enten er 0, altså hvor det bare er ejeren, eller de her små virksomheder, det er ikke altid, de ligesom har kapacitet til at hjælpe.
Men så går vi ind her og se, nu kom vi ned på 46. Så vi gik fra 600 et eller andet til 46. Og som jeg sagt, det er fordi, der er så mange små. Bare sådan lige for sjov, lad os prøve at se, hvor mange der er. Så nu, i og med det eneste, jeg ikke har taget af, det her, det er 0. Det vil sige, her er der alle de virksomheder, som har minimum en ansat. Det er faktisk en okay liste, sådan 123, det tænker jeg, det er faktisk fint. Man kan selvfølgelig også gå ind, hvis det er interessant, og tage virksomhedsformen og finde ud af, hvad man har lyst til der. Men igen, det er sådan lidt overflødigt, og man kan lege rundt med mange af de her ting. Øhm, men jeg synes egentlig, at det her det er en rigtig, rigtig fin liste at få frem. 123, og igen, man kan gå ind og lave den mindre og klikke nogle af dem her af. Øhm, sådan der. Så er vi på 46. Det vi får her, det er så, at vi får en hel liste over virksomheder, der hører til nogle af de her søgekriterier. Der, hvor det bliver rigtig spændende, det er, at vi kan faktisk gå ned og downloade den her liste. Og lad os lige gøre det. Og så åbner vi lige den liste lige i 2 sekunder, så hopper jeg over i den. Og den fil, vi får frem, den ser sådan her ud. Der er nogle forskellige ting her selvfølgelig. CVR-nummeret på virksomheden, så er der startdato, slutdato, den er jo sjovt nok ikke, fordi vi søger kun virksomheder, som allerede, eller som ikke er ophørt endnu. Så har du navnet på virksomheden. CVR-nummeret, det er som regel også rimelig irrelevant for dig, lige så snart du har fundet det her ud af det her, og det er startdatoen sådan set også. Men du får virksomhedsnummeret, lad os få gennem den der. Virksomhedsnavnet, vi får virksomhedens adresse, vi får postnummeret, man kan jo søge på postnummer, man kan filtrere efter postnummer, hvis man gerne vil være sikker på for dem, der sådan er lidt tættere på en selv. Du har selskabsformen, igen, det kan måske også være sådan lidt irrelevant. Så har du det med branchen, det er jo det, vi har været inde og søge på webportalerne her. Og så de vil alle sammen hedde det samme, fordi det er ligesom det, vi har søgt på. Og så får du telefonnummer, e-mails, om de er reklamebeskyttet eller ej. Reklamebeskyttet, det er super vigtigt, hvis man er en anden virksomhed, men det er heller ikke super relevant for dig. Men det, der er interessant her, det er selvfølgelig telefonnummer og e-mail. Og det er rigtig fint, at man får det her. Brug det her som et udgangspunkt. Men vær opmærksom på det, jeg kalder gatekeeper e-mails. Det er sådan en som for eksempel contact at, info at, de her. Gatekeeper e-mails er der, hvor at sandsynligt, det ryger i sådan en hovedindbakke, som der er en eller anden assistent nogle gange, der sidder, alt efter hvor stor virksomheden er selvfølgelig, det er jo også noget af det, man ligesom kan gå ind og kigge på, kan man sige. Men rigtig tit, specielt i større virksomheder, så er det der, hvor de rører ind, og så bliver det bare sådan skubbet lidt til side, eller de har sådan et eller andet standardsvar, der hedder, ej, det gør vi desværre ikke. Vi vil rigtig gerne have nogle personlige e-mails. Den her HJL kunne godt være en personlig e-mail. PL, Jan, kunne også godt være. Karo kunne også godt være. Så lige kig sådan de her ting. Men ellers så vil jeg faktisk begynde at kigge på, i stedet for, man kan selvfølgelig altid give dem et kald og spørge, men ellers så vil jeg egentlig begynde at kigge på LinkedIn, blandt andet. Jeg vil simpelthen finde virksomhederne på LinkedIn og se, hvem er der af medarbejdere, og så begynde at netværke ind den vej i stedet for. Jeg synes, netværk er super, super vigtigt, så derfor så synes jeg, at det giver mening, at man bruger sit netværk ind i virksomhederne i stedet for, men det er selvfølgelig også en mulighed at sende uopfordrede ansøgninger. Jeg vil dog igen gå ind og prøve at finde virksomhedernes, eller medarbejdernes, e-mails, og ikke virksomhedernes e-mails. Medarbejdernes e-mails, fordi at du er meget mere, det er meget mere sandsynligt, at du reelt får et svar, hvis du sender til en specifik medarbejder. Og et lille trick der er egentlig at finde 2 medarbejdere, og sende mailen til, og lad være med at sætte det CC eller BCC, sæt det begge to som hovedmodtager og skrive, hej Jens og Nette, bla bla bla, og så afslutte mailen med at sige, hvis I ikke er det rigtige at skrive til, så vil jeg sætte meget pris på, hvis jeg har lyst til, eller hvis I vil sende mailen her, eller videresende mailen her til rette person. Fordi det er sådan lidt mere uhøfligt, eller det er det ikke, men det kan synes mere uhøfligt for den enkelte, ikke at svare på en mail, hvis man kan se, at der er en anden kollega, der også har fået den, og vil man helst ikke, sætte et dårligt eksempel over for ens kollega. Så derfor så vil jeg faktisk altid sætte 2 mails på. Jeg ved godt, det kan virke sådan lidt sneaky for nogen, men her er pointen jo lidt, vi vil gerne have en respons, vi vil gerne have et svar, som vi kan bruge til noget. Så det er sådan, jeg vil bruge
det her CVR-register. Og der er som sagt, der er virkelig meget interessant, virkelig godt materiale at bruge herinde, udover bare det her med at søge andre virksomheder frem. Det er bare en af de ting, som der er rigtig mange, der ikke ved, at man kan bruge det til, eller ikke tænker over, at man kan bruge det til. Også fordi, at vi tit går ind og finder de der virksomheder, som er dem alle søger, som er dem alle kender, hvor at der er så mange flere virksomheder i Danmark, man kan søge, og jo mere sådan ukendt en virksomhed er, jo flere, eller jo færre mennesker tager højst sandsynligt også kontakt til dem i forhold til job. Så det her, det kan altså være en god måde at prøve at ramme ind i nogle af de der virksomheder, som måske faktisk har et behov, men som ikke så tit bliver kontaktet uopfordret, og dermed måske er lidt nemmere at få et tale også. Jeg håber, det her det gav mening for dig. Der ligger en hel masse andre videoer her på min YouTube-kanal på engelsk. Også der ligger, hvordan du søger i Jobindex, og sådan flere forskellige ting, som ligger på engelsk, som du selvfølgelig også er meget velkommen til at kigge. Skriv endelig i kommentaren herunder, hvis du har nogle spørgsmål til den her video. Og du er selvfølgelig også meget velkommen til at række ud til mig, hvis du har nogle spørgsmål. Og ellers så må du have en helt fantastisk dag.